ikke helt, hvordan vi kommer op her. Bare en skarp rundt. Der kommer ikke nogen? Nej. Nej. Nu igen. Prøv at se her. Nu. Optager du? Ja. Nej, du var så slinger ned hele vejen op. Der er 1 kilometer nu. Opad. Ja. Hey, hvor er du vejen af? Det er sjovere end I af. Det kan jeg godt vise dig på Google. Jeg har sgu ikke se en bjørn, der kan ramme hurtigere end mig. Hvad? Jeg har sgu ikke se en bjørn, der kan ramme hurtigere end mig. Ikke ned. Jo. Jeg skal bare trille. Nå. Det kan den også. Hvorfor gør du det her, Jacob? Jeg troede, jeg skulle hen og se et vandfald nede for enden af bjerget eller sådan noget. Men det her, det er jo... Hvad for... Jamen, for fanden... Det ser jo ikke... 700 meter nu. Godt, der er andre biler, mand. De havde aldrig kunne få plads. Ja, der er glad for det sådan, eller virustrækker vi har. Ja. Så kommer vi hen, så er det bare ingenting. Tænk snydt. I blame you then. Nej, jeg kender så ikke i Vesten. Nå. Efter 200 meter, så er vi fremme. Husk at slukke for mig og tage mig med. Sluk, mand. Vi er midt på en vej. Så er vi fremme. Husk at slukke for mig og tage mig med. Så er vi fremme. Der er bare ingen skid. Og fortsæt. Se, hvor vi kommer hen. Ja, der må være et eller andet her. 11 o'clock East Coast, 8 o'clock West Coast. It's going to be sticky sweet. Meanwhile, in the mosh pit of Rad, we are going to hear from Bob, Simon with Bob, and Nicholas with him. Ja. Det der engang var et vandfald. Så går noget ned endnu.
lå der? Det lå nok ud over siden deroppe, hvor vi var. Så håber jeg bare, at vi kan... kommer der andre. Meget hun skal køre så langsomt.